Hej alle sammen og velkommen til den her video. Nu skal vi i gang med at unboxe den her Sage kaffemaskine. Rigtig, rigtig fed. Den laver rigtig god espresso, skulle en af de bedste. Så jeg ved i hvert fald til det. Det er beræstet tot. Det hedder den selvfølgelig. Og den ting er bare så i gang med at unboxe. Så lad os da komme i gang. Der har vi her. En manual. Og lad os se. Lidt flere manualer. Og hvad er det her? Det er rense vandet med, så den bliver faldfri. Og så har vi den her. Den var den til at stikke ind i den, så vi får kaffen bliver kværnet i den. Så lækker, lækker. Og en damper, eller stamper tror jeg det hedder, hvor man lige kan sætte det ned i. Og hvad er det ellers? Cleaning kit også, rengøringssæt. Og hvad er det her for noget? Det er Razer. Det er simpelthen til at trimme kaffen, tror jeg. Hvad det så egentlig skal bruges til, det burde vi finde ud af senere. I en anden video. Og et filter igen. Wow. Det her er simpelthen forskellige størrelser an på, hvor meget kaffe man skal have, vil jeg tro. Se det. Vi har herover til min højre, der har vi til en enkelt koppe, og så har vi til et dobbelt herover. Så spændende. Udenbart virker den, men den er robust bygget. Fine detaljer hele vejen rundt. Og hvad havde jeg? Det var den her mælkekande, så den skal skumme med mælken i den her. Jeg skal se på den. Der kan være 480 ml i. Fint.
alle jo kan den her. Og også rigtig fin. Hvor der er et max selvfølgelig og et minimum på. Prøv at se til det her af. Så vil jeg mene, at så den her på, men det skal nok have noget nede i. Det ved jeg ikke. Sådan der. Og så er der næsten bare skulle sættes heroppe i. Nej, det er smart. Det er meget vildt. Det er meget smart lavet. Og så har vi meld igen her. Det skal stå der. Og så har jeg nok det her. Sådan en bøller i kværnen. Også ret lækkert. Sådan. Okay, så har vi løst hele her. De forskellige filtre størrelser. Nå, skal vi lige have den lidt tættere på, så I også kan se. Og her har vi den. Rigtig fin. Her må man kunne indstille, hvor fin karpen skal være. Og vandbollerne her selvfølgelig. Også rigtig fin. Rigtig fin. Og skal vi lige til det her af. Den er jeg spændt på at komme i gang med at bruge. Nå, det var den her lille unboxing video. Jeg tænker, der kommer nogle videoer senere, hvor vi lige kan gennemgå den og teste den og se, hvor god kaffen egentlig bliver. Så det er jeg spændt på. Jeg er vant til almindelig filterkaffe, så lad os se, om jeg også kan konkurrere også med min espresso, vi har haft før. De her kapselsystem, I ved. Men det er jeg rigtig spændt på rundt her. Vi ses i en anden god video. Hej!